Ja, det er værd at holde øje med her på heat nummer 8. På bane nummer 4 har vi Kasper Pufgaard, som er forsvarende mester på Dansk Juniorkort, har mulighed for at kvalificere sig til IJM. Hvis han går under 55-25, som er kravtiden, B-kravtiden, 53-9 er A-kravtiden til IJM. Lad os se, Kasper kommer ind her. Indtil 52, det er ny dansk juniorrekord. Konsensen skal godtaget, og det er under kravtiden til VJM. Så han har fået kravtiden til VJM. En rigtig stor tillykke til Kasper Pufgaard for en fantastisk hurtig tid på den her 100 meter flyvning.